De har nu stabiliseret sig lidt, men oliepriserne har kun kendt én vej, og de traditionelle olieselskabers værdi den samme. Her er det udviklingen i 3 store olieselskabers aktiekurser det seneste halve år. Vi har spurgt en tidligere minister og EU-kommissær, en NGO'er og en investeringsekspert om fremtiden for de såkaldte sorte aktier. Om det for eksempel stadig kan betale sig at producere dyrt olie fra oliesand her i Canada. En ting er helt sikkert. Vi tror stadig på, at der er kæmpe behov for energi i verden. Men hvad vil verden satse på? Hvad har verden brug for af energiformer? Og hvor vil efterspørgselen dermed komme? Og hvad vil det give af muligheder for aktionærer? Her er der især et parameter, der er meget vigtigt. The costs are coming down so fast in some of the competing renewable and clean energy technologies that actually in multiple markets it's going to be cheaper to get energy from renewables, if it isn't already, then very soon. Der er flere eksempler i udviklingslandene, hvor behovet for energi vokser markant, at det er billigere og mere effektivt at vælge en vedvarende energiløsning. Der begynder vi altså at se, at solenergi efterhånden begynder at blive relativt konkurrencedygtigt i små områder, hvor du lettere kan connecte op. Så vi kommer tættere og tættere på, og mit bud vil være, at specielt om 5 år, så begynder vi virkelig at have nogle muligheder, specielt omkring solenergi. Den faldende oliepris, mener Connie Hedegaard, vil blive brugt på at forøge afgifterne på CO2. Det er jo lettere socialt set for eksempel i et land at gøre, hvis oliepriserne er på vej ned, i stedet for hvis energipriserne er på vej op, fordi så har det ikke de samme sociale konsekvenser. Så der er nogle af de store reformer, vi har brug for i vores økonomi, som er lettere i en tid med faldende energipriser, end i en tid med stigende energipriser og økonomisk krise oveni. Et andet vigtigt spørgsmål er, hvordan klimaforhandlingerne i Paris kommer til at forløbe. We have more than 100 governments that actively want a target in Paris for December this year at the Paris Climate Summit of 100% decarbonisation by 2050. That's 35 years from now. And as I know from personal experience, 35 years passes very quickly. På den korte til den mellemlange base vil der stadig være et behov for olie og gas og til dels kul. Ja, det vil der helt sikkert. Men hvis vi kigger rigtig langt ud i fremtiden, er der så et behov for de her energiformer, og der vil mit vurdering nok være nej. Der vil de her alternative energiformer, de vil være til stede.